Og denne blå. Mm.
nu. Seriøst? Så ser han det på vinden. Hva?
Skal vi så ikke gå ned i havnen? Det går, hvad jeg godt kunne finde. Så får jeg det. Ja, okay. Det kunne være hyggeligt at se det. Okay.
Men jeg tror ikke, hun kunne komme op. Thank you.